Så må vi også hellere se at komme i gang. Nå, kan I rende ned på savannen med ham? Så finder jeg min nørd-t-shirt, så mødes vi om 10 minutter, skal vi sige det, også dig. For at komme afsted, fordi det dur sgu ikke, I ligger her på hotellet. Det kan vi ikke bruge, de billeder kan vi ikke bruge. Nørd på eventyr, det er sådan mere, du ved, ude i det vilde, ude at møde dyrene, så... Fisk lige ned på savannen med ham, så går jeg ind og skifter, okay? Også dig, herovre. Vi skal ikke rende rundt heroppe nu. Det er godt. Jeg må lige ind og finde min nørtrøje. Okay, det er fint. Ja, også dig. Du bare gå derned. Jeg skal nok komme. Jeg skal lige have fat i Karsten. Om lidt, så er vi der lige om lidt. Sådan. Endelig. Nu er dyrene ved at være på plads. Jamen for helvede. Det gælder jo også jer. Prøv nu her. Vi kan ikke skyde udenom om hotellet. Det duer ikke. Kan ikke... ja. Den der vej. Og så giv mig lige en chance. Jeg skal lige markes op og have den der trøje på. Helt ned med jer. Det er godt nok ikke nemt at lave optagelser her i Afrika.